tror, du kan. Det kan alt. Gestapo, Wehrmacht, SS. Tyske nazister. Danske nazister. De er... Til flammen og citronen. De er hævet, du ser. 10.000. For os begge to. Kun for dig. Hvorfor gør du det? Hvorfor slår du så mange ihjel? Jeg glemte, at det ikke er mennesker, vi skyder. Det er nazister. Du har drevet det videre end bare at køre rundt og skyde folk ned. Men så bliver det jo helt. Det er bare krig. Jeg elsker dig. Det ved du godt. Det jeg vil se dig. Jeg vil se, at du har det godt. So sollte es wohl sein. Die machen einen großen Fehler. Alle, der vidste noget, de skulle indrettes. Hold din kæft. Der manglede kun ketchup. Vi er sgu uskyldige. Hold nu din kæft for helvede! Og jeg har ikke slået nogen skyld ihjel. Er det retfærdigt?